Yes. Så kører vi. Woo! Min mester begået selvmord. Min mester begået selvmord. Den har hængt sig i en tør snor. Den har hængt sig i en tør snor. Jeg var ikke klar over, det gik rundt og var så trist. Min mester begået selvmord. Min mester begået selvmord. Den har hængt sig i en tør snor. Den har hængt sig i en tør snor. Jeg var ikke klar over, det gik rundt og var så trist. La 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 la. Den gik rundt og var så trist. La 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 la, det var en trist, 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 trist hest. Hyl, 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 min hest. Hyl, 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 min hest. Okay, Bremen, nu skal jeg have jeres hjælp. Ja, I må gerne klappe, det er det, man normalt gør, når man går til koncerter. Det er også dejligt. Men jeg vil gerne have jer til at hjælpe os med noget helt andet. For vi vil gerne gøre det på en lidt anderledes måde, end I bands normalt plejer at gøre det på. Jeg vil gerne bede jer om at hjælpe os med det, som Esben gør nu. Så er det jer. Nej, højere. Så er det jer. Højere. Kom så! Højere! Kom så! Også de kendte. Højere. Kom så. Vi kan blive ved med det her længe. Det er rigtig fint. Jeg tror ikke, jeg får det bedre i aften. I ser sjov ud i øvrigt. Det er rigtig fedt. Vi skulle have haft en solo nu, men vores mundharmonika, den er desværre ikke. Jeg har fået mundharmonikaen, siger Esben lige. Jamen, sådan er det at lave live-tv. Så vi tager en solo. 1, 2, 3, 4. Esben Pretzmann på mundharpe! Min hest har begået selvmord. Det er min hest, har begået selvmord. Min hest har begået selvmord. Det er min hest, har begået selvmord. La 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 la, den gik rundt og var så trist. La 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 la, det var en trist, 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 trist hest.